Godt. Hej Brian, hej Høgne. Hej. Jamen, vi har jo talt om, at vi vil have en lille dialog omkring, hvem I er, og hvorfor I er valgt at komme ind i det her Occupy-regi, den her bevægelse. Skal vi starte med den fine kærlighedsuge herovre? Ja, jamen jeg hedder Brian Nielsen. Jeg har været i forsvaret siden 1999, den 6. april, der startede jeg. Og så har jeg 4 udsendelser bag mig. 2 i Kosovo, de sidste 2 i Afghanistan, ISAF holdt 4 og 1 først, selvfølgelig. Ja. Hvor gammel er du? Jeg er 31, jeg startede, da jeg blev 18. Sådan. Mit navn det er Høgne Petersen. Jeg er 27 år og bor på Amager, men er født på Færøerne. Var i Afghanistan på hold 9 i 2010. Du har udsendt et par gange, og du har udsendt en gang. Hvorfor vil du gerne ud, Brian? Jamen, jeg vil gerne ud, fordi at da jeg startede som soldat, og da jeg blev fanget af det, så er det lidt ligesom at være professionel fodboldspiller, så vil man også gerne ud og spille kampen. Men det er ikke fordi, jeg vil ud og slå ihjel. Jeg vil gerne ud og hjælpe. Det er det, jeg troede på, at vi skulle ned og sprede fred, frihed og demokrati, som er den gamle doktrin, jeg ikke længere tror på, har jeg så fundet ud af, for den eksisterer simpelthen ikke. Men ja, jeg har fundet ud af efterfølgende, efter mine 2 udsendelser, min 4-årige posttraumatisk stress, sammen med depression osv., det er gået lidt op for mig, at der er en skjult agenda i Afghanistan. Det er ikke fred, frihed og demokrati, det er noget helt andet. Det Kaspiske hav, der bliver lavet pipelines gennem Afghanistan, og så bliver der 20 stjålet heroin, og afghanerne får ikke nogen penge. Jeg kender 9 personer, kammerater og kollegaer, der har mistet livet over det dobbelte såret, og jeg har ødelagt mit liv. Men det har haft ødelagt mit liv. Jeg har fået det bedre nu af egne veje. Ikke på grund af systemet har hjulpet mig. Det de kunne tilbyde, det var lidt økonomisk rådgivning, og så kunne jeg ellers få en pose lykkepiller og passe mig selv. Det er min historie, så jeg ved ikke, med Høgne. Ja, her for cirka 4 måneder siden hører jeg nogle nyheder omkring konflikten i Syrien, og det virker meget bizarrt for mig, det jeg hører. Så jeg begynder at grave lidt dybere, og finder så ud af, at NATO støtter FSA nede i Syrien, som faktisk bare er Al-Qaida, der løber rundt og terrorister og noget slagterfolk. Så brød min verden sammen, fordi jeg troede helt og holdt på, at de sætter os ud for at slås mod terrorister for det gode i verden. Og det var bare aldrig nogen til planer. Så I har startet med at gå ind i militæret, fordi I gerne vil være med til at skabe en bedre verden? Ja, lige præcis. Og det virker til, at det her jeres syn har ændret sig på det? meget. Hvad skal vi gøre nu for at skabe en bedre verden? Vi skal skabe oplysning omkring problemerne, men det viser medierne ikke, fordi ja, de er jo ejet den længere historie af de samme væster, der sender os afsted. Men oplysning, simpelthen kommunikere, hjælpe hinanden, omskole hinanden tilbage til virkeligheden, i stedet for at rende rundt i den hypnotiserede boks. Vi skal hjælpe hinanden i stedet for at køre på grådighed og hele tiden plyndre hinanden. Altså verden går ud på at plyndre hinanden, som den er sat sammen lige pt. Det er slet ikke nødvendigt. Der er rigeligt med ressourcer til alle, hvis vi deler dem rigtigt ud. Alt er upside down. Bankerne de ødelægger økonomien. Vores regering de stjæler vores frihed. Tandlægerne smider tænderne. Medierne ødelægger informationerne. Manipulerer med os. Og alle folk render bare rundt som kvæg. Jæger materielle genstande og elsker dem i stedet for sin næste. Fed. Hvis jeg skal dømme, så bliver det efter de 10 bud eller den stil. Der er ikke nogen, der kan fortælle mig, at jeg ikke må dit eller dat. Jeg har ikke lyst til at gøre nogen mennesker ondt på nogen måde. Jeg vil bare lide frihed og have det godt. Nyde mit liv. Og ikke fortælle nogen andre, hvordan de skal leve sit liv. Og så vil jeg helst heller ikke betale for at bo på min planet, som jeg er født ind på. Det er min ret at være her. Vi er det eneste dyr, der betaler penge for at være, og penge er det, hvad nu også det er, en fiktiv substans, men som vi fælder træer for at administrere, men hvis nu vi alle sammen betaler vores gæld tilbage, så eksisterer der ikke nogen penge. Hvem skylder vi alle de penge til? Bare en tanke.
Altså, det er noget af det, der... Jeg kunne forestille mig, at der var mange der fra det danske forsvar, der begynder at se jer med lidt mærkelige øjne. Fordi altså, du render rundt nu med militærhue eller militærjakke og en kærlighedshue. Og det er bare ikke helt det billede. Altså, jeg havde ikke selv set det komme, at vi ville have to på det danske forsvar omkring Occupy allerede nu. Jeg anede ikke, hvad historien om Occupy var, men jeg forstod godt, det betød besættelse. Jeg kunne godt forstå, hvad fanden, som jeg godt se en røde tråd. Ja, og så tænkte jeg bare, der var mennesker, der vil have forandring ligesom mig, en bedre verden. Jeg ved, vi kan gøre det bedre med intelligente løsninger, fordi det kan de derinde jo ikke. Så må vi jo gøre det, og nu er vi på arbejde, nu sidder vi inde på Forsborg, og det er fest herinde. Det er en fest, den er startet, den slutter ikke.